der inden jeg prøvede skattejagten. Jeg kendte det, men jeg tror, jeg ikke tog det. Ja, men jeg har det ikke. Jeg gjorde. Jeg kendte ikke til Lego Hidden Sight. Det var meget sjovt. Nej, jeg kendte ikke til Hidden Sight, inden jeg prøvede det, men jeg synes, det er rigtig sjovt. Jeg synes, det er fedt, der skal noget i biografen, inden jeg skal se en film. Ja, jeg synes, det er sjovt at lave skattejagten. Jeg elsker det med spøgelserne. Jeg synes, det var virkelig sjovt at prøve. Det er så fedt, når der sker noget i biografen, ligesom i skattejagten. Jeg synes, det er rigtig fedt, at der sker noget ekstra, når man går ud, når man ser film i biografen. Sejt har også lavet Lego-sæt, så man kan spille det i sådan, det, som man har købt. Og det synes jeg også er fedt, så man kan også gøre det derhjemme, så det bliver fedt derhjemme også. Måske går jeg hjem og downloader deres app. Det kunne jeg sagtens finde på. Når jeg kommer hjem, så vil jeg sikkert også downloade det. Ja, rigtig gerne. Ja, måske. Jeg vil gerne gøre det. Ja, jeg skal hjem og stille noget med at hente sig. Skattejagten gør biografturen meget bedre.